Hej, mit navn er Kenneth Mejland. Jeg er ejer og stifter af netværksvirksomheden Kend Mig, som har eksisteret i lidt over 10 år. I de 10 år har vi arbejdet benhårdt for at få skabt relevans, ny viden og inspiration for især små og mellemstore virksomheder. Vi er i dag repræsenteret i Næstved, Køge og i Slagelse og har ca. 300 medlemmer. Det, som vi tilbyder vores medlemmer, det er reelt set 3 elementer. Og vi starter i det, som vi kalder Din Inspiration. Og Din Inspiration er 7 årlige morgenarrangementer, hvor vi samles forskellige steder på Sjælland, og hvor vi får nogle af de absolut dygtigste speakere til at komme og adressere nogle af de temaer og de udfordringer, som rammer livet i små og mellemstore virksomheder. Her får du også mulighed for at blive placeret forskelligt fra gang til gang, og netop muligheden for at få diskuteret og drøftet med nogle andre, som er i en sammenlignelig situation som dig selv. Nummer 2 er det, som vi kalder træninger. Og det er reelt set her, hvor vi tager nogle af de temaer, som vi har i de store arrangementer, og kommer til at arbejde i dybden med dem, enten som en halv dag eller som en hel dag. Og det kan blandt andet være bestyrelsesarbejde i praksis. Det kan også være, hvordan vi styrker vores lederskab. Og her arbejder vi også med nogle af de dygtigste facilitatorer. Den sidste del er det, som vi kalder ledergrupper. Og her tilbyder vi vores medlemmer at blive sammensat i nogle mindre grupper med maks 10-12 stykker i. Her kommer man rundt og ser hinandens virksomheder, men her arbejder vi også for alvor i dybden med, hvordan vi sikrer vores virksomheds relevans på den lange bane, hvordan vi styrker vores lederskab, og ikke mindst også, hvordan vi sikrer balancen i det at være menneske i en tid som denne. Om du vil være en del af alle 3, eller bare en af dem, eller 2 af dem. Jeg vil i hvert fald rigtig gerne tage en snak med dig, hvis du er nysgerrig, så kontakt mig på nedenstående, hvis det er. Tak.